Hej og velkommen til endnu et afsnit af Stefan's podcast. Øh, meget kort, øh, så kommer det her øh, podcast ikke til at være øh, en af de rigtig lange. Øh, tværtimod, så vil jeg faktisk rigtig gerne holde den kort. Øh, og det er fordi, der er øh, i går, der så jeg en video af selvest Warren Buffett, som er den her meget, meget, meget succesfulde investor, og, og i rigtig, rigtig mange. øjne nok den bedste øh, investor, der nogensinde har levet, ikke bare øh, nu, men generelt i hele øh, menneskeheden. Ja, man ved selvfølgelig ikke, om der kommer til at være nogle bedre, og man ved heller ikke, hvad der skete sket for, for mange hundrede år siden, men han er i hvert fald altså helt deroppe. Han er en af de bedste investorer, der nogensinde har eksisteret. Det var lige mig, der fik en besked. Men øh, grund til, at jeg rigtig gerne vil lave den her podcast kort, det er fordi, at den her video, jeg så, det var en, en, motivation video, som er som kan være rigtig vigtig, især hvis man som iværksætter ikke lige ser de resultater, man gerne vil se, og man måske begynder at miste håbet. Så var den her video bare egentlig, jeg havde brug for, og den var så god, at jeg rigtig gerne vil dele den med jer. Det var jo en, en video, hvor Warren Buffett, han siger meget kort, at han er en kæmpe investor af Coca-Cola. Han elsker Cola, han drikker det hver dag, men han er også øh, han ejer jeg tror jeg, jeg ved ikke om han har for han har solgt noget af det, men jeg ved heller ikke hvor gammel den her video er, men på det tidspunkt da han lavet uh, den her speech, der sagde han at han uh, med Berkshire, Berkshire Hathaway, hans uh, hans firma, de ejede 440 millioner stocks, hvilket er først og fremmest rigtig rigtig mange, og jeg tror også han sagde i videoen, at han får cirka 1 milliard dollars om året dividend, uh, dividend jeg ved ikke lige helt hvordan det er uh, på dansk, men det er for eksempel Novo Nordisk og nogle af de andre selskaber, de giver noget for at du ejer en del af deres firma, så giver de en gang om året uh, penge tilbage som et tak for at du er med til uh, at holde uh, selskabet i live, men også at du er med ejer uh, af selskabet så han, uh, Berkshire, uh, Berkshire Hathaway, de, er, de får en milliard om året af uh, Coca-Cola. Men det, som jeg rigtig gerne vil, at vi har fokus på, det er ikke så meget, hvor meget han ejer af uh, Coca-Cola. Med det uh, Coca-Cola-selskabet, men det mere uh, Coca-Colas start. Hvorfor han er så altså, inspireret af det firma. Og det siges, jeg tror Coca-Cola, de startede i 1886, hvis jeg tager fejl, så det er her utrolig gammel firma. Men han sagde, at det første år af Coca-Cola, altså deres første år der solgte de seriøst 24 Coca-Cola bottles. Altså 24 Coca-Cola flasker solgte de i de første 12 måneder, at de havde eksisteret. Og når man tænker på, hvor mange millioner af Coca-Cola flasker, der ikke bliver solgt i dag, og så fra dengang, da det var lige begyndt, at de seriøst i et helt år kun solgte 24. Det er jo ret imponerende, hvor langt de er kommet. Og det er også det, jeg gerne vil dele med jer. Det er det kan godt være, at du som ligesom mig har et e-commerce, hvor du sælger tøj. Det er fuldstændig meget hvad for noget slags tøj, du sælger. Men at du måske ikke har haft nogle kunder i nogle dage eller hele året. Så skal du også tænke på, at Coca-Cola solgte seriøst kun 24 i deres første år. Jeg ved selvfølgelig ikke, hvor meget de så solgte året efter. Det var jeg ikke lige, lige inde på. Men, det, men grunden til, at nævner det, det er for ligesom at fortælle, til du og jeg og mange andre, som er i den her e-commerce eller øh, hvad hedder det firmaejer. Gode forretningsfolk er ikke øh, nogen, som starter med at, at bare have de der kæmpe, øh, hvor, hvor de bare sælger ud hver eneste gang, de har en ny kollektion eller noget tredje. Det er faktisk nogen, som han sagde i videoen, der bliver ved og ved, og selvom resultatet ikke viser, så stopper de ikke. De er persistent, de er øh, nogen, der ikke giver op, og de tager bare ikke nej for et svar. Og det er det, vi er øh, os, som er forretningsejere, os, som har e-commerce, det er, at det kan godt være, at vi ikke får solgt noget i dag, eller i morgen, eller hele ugen, men du finder først ud af, hvad du er ligesom lavet af, what you made of, når du stadigvæk dag for dag kommer tilbage, selvom tallene ikke er der, selvom kunden ikke er der. Og selvom du er Coca-Cola i deres første år, så fortsætter du med at lave, du tvivler ikke på dit produkt, du tvivler ikke på, at der er kunder, der er slet ikke noget af det, der sætter tvivl dit hjerte. Du fortsætter, og så giver du en skalle. Det er det, det, er det der ligesom kommer til at gøre, at om du bliver en af de mange andre firmaer der har været, men ikke holdt ud, eller du er det her milliard, måske trilliard af selskab, som vi kender i dag. Så det er bare lige en lille hurtig motivation til alle jer, ja, som måske ikke ser de tal, I ønsker at se. Hold fokus, hold hovedet koldt, og så kan det godt være, at tingene måske ikke lige er helt, som I gerne vil have det. men på et eller andet tidspunkt, så skal det nok vinde og skal nok dreje mod din retning. Tusind tak fordi I gad at lytte med til denne afsnit af Stefan's podcast. Hvis I ser det her på YouTube, så må I selvfølgelig meget gerne subscribe og like. Og også dele det med nogen, I tror måske kan få godt af det. Hvis I lytter med på Spotify eller Apple Play, så må I selvfølgelig meget gerne følge og også bedømme.